Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er den første video på den her nye kanal. Vi skal spille noget Minecraft, og jeg kommer til at lave mange andre spilvideoer. Jeg kommer til at spille nogle VR og noget alt muligt. Gyserspil, you name it. Skriv ned i kommentarer, hvad for nogle spil I ellers vil have mig til at spille. De her første par gange kommer nok bare til at spille en eller anden Minecraft, et eller andet. Så lad os se, om vi kan vinde den her runde. Jeg håber I kunne lide min intro. Det er første gang jeg nogensinde har lavet en intro. Det tog mig en halv time eller sådan noget. Jeg skulle lige finde ud af programmet. Det var ret svært. Jeg sad inde på download, sådan, hvor man downloader andre folks. Og det var sådan, hvorfor kan jeg ikke lave min egen? Men jeg fandt ud af til sidst, efter 10 minutter på YouTube. Så. Shit, man. Jeg er for god til. Jern. Jeg får jern og en skov. Så. Thumbs up, I guess. Og en del med, faktisk. 4 jern. Jeg kan lave en spand. Eller en pickaxe. Hvad vil jeg helst lave? Jeg vil lave en nok en økse og et... Ja, et økse og en skjold vil jeg nok helst lave. På grund af økse skader en del. Og skjold kan jeg bruge, hvis nogen kommer efter mig. Så kan jeg sådan blokke af, you know. Det her er det første gang jeg prøver det her, så jeg ved ikke lige frem sådan, hvad jeg skal... Ja, forbinde af det her. Virkelig. Man kan ikke engang lave et skjold. Well. Jeg tror ikke PvP var startet. Jeg kan ikke lide dig, okay? Dum dame. Jeg har en hoved. Har jeg... Jeg er playerhead. Ups. Der er noget jeg lige... Okay, hvad gør det? Det giver ikke ekstra liv. Så hoveder, det er faktisk godt. Det giver mig speed. Og liv. Så okay, så nu ved jeg det. Hoveder, behold dem. Og skriv ned i kommentaret, hvad jeg ellers for nogle spil skal spille. Og selvfølgelig, jeg vil altid gerne købe et spil. Så hvis jeg ikke har det, kommer jeg til at købe det. Wow, hvad er det her? Har de fuld netherite armor, eller er det kun sådan lige hjelm? Fordi hvis de er fuld, så går jeg sgu ikke derind. Det prøver jeg lige. Virkelig, man kan ikke engang lukke den her. Hvor der er kister. Så... Hvad står der? Er der noget her? Jeg er nok nedenunder. Der tror jeg sgu da ikke at gå. Hvorfor er vinduet udlagt? Det er det, jeg spørger om lige nu. Damn! Skal jeg vide? Okay, sådan en teammate lige her. Også min anden teammate. Han miner. Jeg har ikke rigtig noget lige nu, som der er godt. Der er en landsby lige ved siden af. Damn. Og der er kul. Så hvis vi har brug for kul. Vent, jeg har ikke engang så meget slags, jeg ved ikke om jeg kan komme derop. Nu har jeg lidt. Så det er nok til at komme der. Nu har jeg. Ja, hvad er der heroppe? Forhåbentlig en hel masse kister. En hel masse godt loot. Sammen med teamet lige har været her. Der er noget, at jeg dør til den her.
var min teammate har loot det hele, tror jeg. Og ellers ville han jo ikke gå ud herfra. Så mit gæt er, at han har loot det hele. Gå væk! Der skal det for mig om. Prøv at se, om jeg kan få en masse blocks, og når jeg ved blocks, det er ret vigtigt. Du skal bruge blocks til alt, jo. Minecraft. Du skal bygge noget blocks. Du skal hakke noget blocks. Det er bare sådan blocks. Hvad er det der? Åh, shit, der er et andet team derinde. Men der er noget her også. Det ligner ham, der kom derhen fra. Det håber jeg ikke. Jeg skal bare have noget sten snart, så jeg kan lave en stenpickaxe. Der er også noget derhen. Det var sådan nærmest næsten hvor du kigger, så er der noget. Det er sådan. Ja. Jeg har lige været her. Er der ikke noget sådan? Men ikke. Jeg ved med. Ikke den der igen. Jeg ved med, han har så ja. Ej. Ja, han har været her loot. Lad os få noget sten nu, så jeg kan lave den dumme pickaxe. No mind tunnel and crafting table. Let's see. Jeg skal bare have en sten pickaxe. Og så må jeg få jern på et andet tidspunkt. Tænk bare loot. Nogle af de der structures. Jeg ved ikke, hvad jeg kan bruge noget af det der til. Altså, hvis jeg har spillet derfra, jeg smider noget godt ud. Don't judge. Første gang. First time. Okay. First time. Very first time. And this is very stressful time. Men det der er jo bogstaveligt det samme structure. Der vil jeg ikke hen. Og heller ikke der. Wow, det er stort. Hvorfor er der så mange ting? Jeg kan ikke lide det. Okay? Hvor man ikke om det. Og jeg kender ingenting, så jeg ved ikke, hvad der er farligt og hvad der ikke er farligt. Så hvis jeg dør, så er det derfor, okay? Og jeg har en følelse af, at det er et farligt sted. Det tror jeg bare. Maybe. Well, måske burde jeg faktisk bare lave et sværd. Så jeg ikke kan finde ud af at bruge økse. Virkelig. Shit. Nej. Undskyld. Well, hvis jeg ved allerede, hvis der kommer nogle rigtige personer efter mig, så er jeg færdig, altså. Hvis jeg ikke engang kan finde ud af nok skeletter, så er jeg færdig, jo. Kan der også være... Hvorfor har der været nogen overalt? Altså, jeg når jo intet. Men det der stod der, så faktisk ikke luttet ud. Jeg havde ret. Men der var stadig virkelig dårlige ting i. Sådan noget der. Okay. En hel masse knogler. Så. Jeg skal ovenpå igen. Hvis man kan det.
$600. Hvorfor lægger man spil? Giv mig lige det der. Oh, damn. Så misplaceret den sidste blok, men det er fint. Altså nu har han en bue. Og en lille smule pil. Og hvor er min teammates? Nej, der er han. Der er han. Så jeg kan gå efter ham her. Wow. Okay, så der var min teammate, okay. Jeg håber, han ved, at det allerede er lootet. Så nu er også en af mine teammates. Og jeg glæder mig til, at vi skal kæmpe. Jeg er så virkelig... Nu når jeg tænker over det, måske burde jeg virkelig gå ned ad mine nu. Wow, ja, nej, okay. Mit spil siger, at det må jeg ikke. Prøv at sådan... Okay, lad lige være, please. Vær lag. Sådan. Au. Okay. Må please bare gerne. Tak. Der er en af mine venner, der ringer til mig, imens jeg er i gang med at lave en video. Virkelig? Jeg ser det, jeg straight nabba. Okay. Det der taler vi altså ikke om, okay? Tror jeg kan det der. Det gjorde altså ret ondt i mine ben. Farmer. Okay. Det der, jeg har. Eller hvad? Jeg har ingen idé om, hvad det der var. Altså igen, det er første gang, jeg spiller der. Okay, ingen timer. Nej, PvP. Nej, vi kan kæmpe nu. Om 5 sekunder. Men altså stadigvæk. Jeg har virkelig dårlige ting lige nu. Altså, hvis nogen vil kæmpe med mig med glæde, men altså... Jeg dør bare ret hårdt. Og det er sådan, jeg vil ikke dø, okay? Jeg vil gerne prøve at vinde det her. Jeg ved ikke engang, hvad fanden det her er. Okay, jeg ved ikke engang, hvad det her er. Okay, jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg er bange. Jeg er ikke bange, men... Ej, jeg tør sgu ikke at speed bridge. Jeg er virkelig lort. Til at spade bridge. Okay, det lød som om jeg sagde B-ordet, som nogle personer kalder piger. Men det var ikke det, jeg sagde, okay? Jeg sagde speed bridge. Bare meget med B. You know? Og der er meget jern her, bro. Tager det ikke engang. Nok fordi han er fuld jern, men okay. Jeg sidder her med nok noget af det dårligste armor. Vent, hvorfor har jeg 2 ekstra liv? Var det der hoved, jeg spiste? Vi starter spillet? Nah. Okay. Jeg har virkelig heller ikke noget stage til at lave en ovn. Det går ikke så godt for mig lige nu. 7, er det ikke 8 stykker? Er der meget sikker på det? Jo. Bum. Det mener du ikke, så har jeg ikke noget kul. Her skov altså. To mere. Jeg skal bare lige have en ovn, så det går hurtigere. Men jeg har 2 golden apples også. Det er godt, hvis nogen angriber mig.
Tænk, ja, lige her, det er et fint nok sted at putte det. Sådan der. Okay, lad os starte med sko. Og så lad os lave måske en pickaxe, hvis jeg finder noget diamant. Vi kan også lige hakke noget. Noget mere sten. Eller vent. Noget træ. Vi skal op og hakke en hel masse træ. Ved du hvad Minecraft burde putte? Når du laver ovn ud af det her, så burde det blive en mørk ovn. På grund af, det er jo mørk sten. Måske skulle jeg ikke lave nogen ovn. Men you know, fordi der er det jo mørkt. Åbenbart bliver det dyst, når du laver en ovn ud af det. Og det giver ikke mening. Bokser. Så er det næsten fuld jern. Wow. Tænker at beholde den. Prøv at ved ikke helt for meget normalt den giver. Jeg kan lige prøve at tjekke. 2. Den giver 2 og 3. Den er nok mere det værd. Sådan der. Væk med den der. 8. Let's go. Jeg tænker, jeg kun har taget den her. Der, nu skal jeg bare op. Sådan at... det mener du ikke. Jeg skal lave en spand. Det var det, jeg skulle lave mere. Jeg var sådan... Jeg mangler at lave noget. Det var bare sådan en spand. Og så fylde den op med vand. Så hvis jeg hopper for et højt sted, så kan jeg lige sådan... 360 no scope. Hvis I nogle gange hører min mikrofon, eller nogle gange I bare hører, det bliver sådan helt stille, bare sådan lige pludselig, det er på grund af min mikrofon. Er lidt... shit. Er lidt... Okay. Min mikrofon er virkelig lort. Den er ikke så god. Den er ret dårlig. Jeg skal have en ny. Jeg vil gerne have en ny. Også et nyt headset. Det headset, jeg har nu, er virkelig også bare dårligt. Altså, nu er vi ude. Nu skal jeg bare lige op og hakke en hel masse træ. Så vi kan få en hel masse blocks. Okay, vi er her. Og heldigvis er det store træer, der er her. Så jeg kommer til at slå mit mikrofon der. Så er der også lidt irriterende. Hakker bare lidt af det her træ. Fordi der læggede jeg bare slet ikke. Sådan der 20 stykker, det må være fint. Ja, okay. Sådan der. Mad. Ej, okay. Jeg er virkelig nervøs, hvor der kommer nogen fra. Hvorfor kom han fra? Jeg løb med dig. Okay, jeg er dårlig, mand. Okay, bro glitch you. Okay. Hvorfor kom jeg ned på så lavt liv af ham der? Mining stone pickaxe. Nej tak. Nej tak. Nej tak. Giv mig her.
Altså nu... Vi nakker en der. Hvad kan man kun heal med hoveder? Brød, det tror jeg. Og hvis man kan det, så måske godt jeg lige tog den, på grund af der er en person lige her. Skal vi prøve at nakke ham? Jeg har virkelig lidt liv. Men golden apples tror jeg også godt. Han ser ud som om han har gode ting. Jeg har et golden apple tilbage, så jeg har kun en måde at heal. Jeg er svedig. Så min han er svår på grund af Anniversary. Anniversary for det. Er han på vej til sin time eller noget? Dø, bitch. Se, der er det problemet nu. Nu bliver jeg jagtet. Vi ses. Vi ses, din store tapper. Ses. Skal bare op. Og på en eller anden måde heal. Jeg har virkelig ikke noget, der giver mig. Måske. Nej. Okay. Yep, helt op. Kom nu. Jeg har intet liv nu. Oh, what the fuck? Okay, undskyld, jeg ikke tale, men fuck. Hold op, virkelig prøv at koncentrere mig der.
Åh, bro, lige nakker nogen. Vent, han nak. Shit. Guld. Kan jeg please få guld? Gold. Bro, jeg er ved at dø. I have one heart, please. Guld, please. Otte stykker guld, virkelig. Nej, jeg dør. Jeg dør sådan 100%. Okay. Den er faktisk ret god. Okay, jeg skal have mere guld. Der bliver det eneste game, jeg når i dag. Jeg skal også lige løbe videre på en anden video, som jeg er nået til. Jeg også lige har filmet, som der kommer ud meget senere. Det er til en af mig og mine andre venners kanal. Og jeg har et liv. Giv mig noget guld, mand. Please. Please, mand. Please, mand. Please, mand. Please, mand. Please. Der er no way, bro, engang. Oh my god, jeg skal bare på guld. 4 stykker gold. Det er også siger så, at man ikke kan se for meget liv, en har. Sådan kun en CMS. Så han kan se for meget liv, jeg har nu. Åh nej. Så væk! Gå væk, please, Bebe. Sådan. Jeg prøver at kæmpe mod dig, så rammer du mig, så dør jeg. Det ved jeg. Mere jern. Jeg skal ikke bruge jern, jeg skal bruge guld lige nu. Jeg tror det virker. Hallo? Okay. Okay. Vent lidt. Ej, man. Virkelig mit spil lagget, bro. Nå. Men det er så det for i dag. Jeg er nødt til at sige farvel. Så I må have det godt. Og vi ses senere.